Yes, så er vi tilbage igen. Ja, det er næsten december. Jeg tror, der er 2 dage til det bliver december. Som I kan se, så er der en masse fugle, der har overskidt den lidt. Så det vil jeg lige se, om jeg kan få vasket en gang. Men altså, man kan sige, det primære sådan lige skulle over denne gang, det var, at jeg ville have skiftet mine forfortøjninger til en lidt bedre kvalitet tovværk. Fordi at, som I kan se, så er det ligesom om, at det er lidt slidt de forkerte steder, når man siger sådan. Og det er jeg lidt træt af, som I kan se der. Og det er det, hvis den skal ligge herovre i vinter, så synes jeg ikke, det sådan er helt optimalt. Men det var min plan at så lige få skiftet det, sådan det i hvert fald kan holde. Som I kan se her, de bagerste fortøjninger, det er egentlig, hvad skal man kalde det, tykt nok tovværk. Så tænker jeg, det er jo godt nok. Som I kan se, dernede der, den er også under vand, det skal jeg også lige have heroppe over vandoverfladen, så det ikke bliver helt slasket til. Men I kan se, jeg købte sådan noget 16 mm tovværk. Og det skulle være af en kvalitet, at der i hvert fald kan holde 5 år, som der står her. 5 years UV protection. Så man er altså ham, hvad skal man kalde det, bådforhandleren der, eller bådtilbehørsbutikken der, han sagde, at det kunne holde en 5-6 år. Men nu må vi jo lige se, hvor lang tid det holder jo. Så man er... Ja, man kunne selvfølgelig også vælge sådan noget som det her jo, som der ligger i båden, men det er jo det, jeg tænkte, at når jeg bor så langt væk og ikke lige kan få båden hjem, så var det bedst at lige vælge noget, der var ordentlig kvalitet. Hold da kæft, det blæser. Som jeg kan se, så er der sgu gang inden i dag. Så jeg skal lige have sikret, at tovværk nummer 2, eller man skal kalde det derovre. Så også en af de ting, jeg lige skal have fikset. Så hvis jeg når det, så vil jeg godt lige se, om jeg ikke lige kan få vasket noget af det shit af, der er her. Så. Nå, jeg pumper lige lidt tryk på systemet. Det er fordi, jeg skal lige sikre mig, at hvad skal man kalde det, bruseren udenfor, den er tømt for vand. Så vil jeg lige prøve at gå ud og kigge, om jeg kan få vandet lukket ud af den. Jeg skal egentlig sidde her bagpå, som man kan se her. Skulle det gerne være til, hvad skal man kalde det, åben og luk af vandet, eller varm og kold vand, og så selve bruseren, den sidder herinde. Se om jeg kan få den ud. Det kunne jeg sgu godt. Prøv at se om jeg kan trykke på den her. Det sker ikke en skid. Hvad jeg lige skal prøve at gå ind og tænde for systemet, så jeg lige kan få den til og give en lille et sprøjt. Jo. Det er sgu godt lige den der pumpetype, der kan tåle at køre tør og sådan noget, og den bare, hvad skal man kalde det, den bare pumper tryk. Det synes jeg, det er mega fedt. Ikke meget, der sker her. Jeg ved sgu ikke, om der må være en eller anden ventil et eller andet sted, jeg ikke har åbnet eller lukket eller et eller andet. Det sker ikke. Det sker ikke, det vilde. Det kan være, den ikke er åbnet derinde. Det må det jo næsten være. Ellers ved jeg sgu ikke, hvad det skulle være. Og vi ser, om der
vandtryk på. Og der sker lidt der. Skål! I have some problems with my cabin light in my Bavaria 32 from 2004, and I want to show you how to disassemble this lamp type. You just take this and pull it off, and you can take the whole lamp out like this, and then it looks like this here, and you have to remove the black clips that's sitting around here. As you can see, there's a little gap in the ring, and you can remove it with a screwdriver, and you just put it in the side and take it off. Så blev det aften, og denne gang har jeg tænkt mig at prøve at sove i, hvad skal man kalde, bagenden af båden. Som I kan se, det er, hvad skal man kalde, rummet lige efter køkkenet. Og jeg plejer også sådan, eller jeg har næsten døbt rummet fyrrummet, fordi at man kan sige, det er hernede, at oliefyret det ligger. Og som man kan se her, så blæser den varme luft ind her, og det er, hvad skal man kalde det, ja, hvad skal man sige, den varmeste luft, den kommer herind, og det vil sige, at det er rigeligt varmt, men som I kan høre, så larmer det også en lille smule. Men jeg er sådan rimelig træt i dag, så jeg tror, at det ikke bliver noget problem. Som I kan se, så er der godt med belysning herinde også. Så det er jo meget spændende. Det ruder lidt herinde her til aften. Jeg har været ved at lave nogle forskellige ting her i dag. Men tiden den går utrolig hurtigt, når det er. Man går og ruder. Jeg har for eksempel lavet den her. Jeg ved ikke, om I kan huske sidste gang, at man skulle trykke den ind. Lågen her for at åbne, eller for at, hvad skal man sige, den her den kom ud. Men nu her, der kører den bare helt plang-a-lang, som I kan se. Ingen problemer. En af de ting, jeg også har fået kigget lidt på, det var min lampe her. Der var noget med, at jeg havde problemer med, at den ikke virkede. Og ja, først så troede jeg selvfølgelig, at det var pæren, der var gået, men der fandt jeg selvfølgelig ud af, at det var, ja, ledningerne inde i loftet selvfølgelig. Men det var sådan rimelig nemt, fordi der gik, hvad skal man sige, to ledninger ud med strøm på, og så, ja, så går det selvfølgelig bare ud til lampen. Det der egentlig var galt, det var egentlig, at de der ledningsklemmer, eller hvad det hedder, de lige skulle trykkes lidt sammen. Og så, som man kan se her, så er der fuld bananas på igen. Så det er i morgen, der står den nok højst sandsynligt på udskiftning af min overtryksventil på vandvarmeren. Ja, da jeg lukkede vandet af vandvarmeren her for en uge siden, der er den her sort djævel, der sidder her. Den bliver helt slappen derinde. Og ja, jeg tror, at den har mistet, hvad skal man kalde det, jeg tror, fjeren den er gået i kluder derinde.
Så min plan er bare lige skifte den til en ny. Hvis man sådan bare skal have sådan en her, så koster den 300 kroner. Men hvis man kører den over nettet, så kan man finde den til 200. Og det her det er sådan noget tætningshaløjse, jeg lige skal have smidt på. Og så har vi den her Japsco Joker ventil, Joker valve, som jeg egentlig også skal have skiftet på toilettet. Som I kan se her. Det er det. Problemet det ligger lidt i, at hvad skal man kalde det? Halløjse, at forseptetanken, det løber tilbage i toilettet, som I kan se. Der står sådan en chat. Ja, kølevæske er det lige øjeblikket, men man kan sige, hvis det er tis eller lort, så løber det tilbage i toilettet, og det er jo ikke så lækkert. Så derfor vil jeg lige skifte ventilen i morgen. Som skulle være super nemt, men jeg synes ikke, der er noget, der sådan er nemt. Men der sidder fast med to nemme skruer, man bare lige skal skrue ud og så lige skifte den. Nu må vi se, om jeg kan det. Men den tredje ting, jeg også lige skal have gjort, det er, at jeg skal have sat min anden fortøjning på. Som I kan se, den ligger dernede i pose, der hele stadigvæk. Jeg fik egentlig sat den ene af dem på i dag, men det er det, jeg havde lidt problem med at få tovværket igennem den der satans banan hernede. Den sort satan her. Af en eller anden mystisk grund, så gad tovet altså bare igennem her. Det ser jeg lige på i morgen. Så må jeg se, om de går bedre. Så man er altså grund til at sætte sådan noget på, det er jo for at få en lidt stærkere fortøjning her til når den skal ligge i vandet vinteren over. Så er det blevet morgen igen. Og det blæser. Det blæser helvede til. Det vil sige, jeg tror det er omkring 15 sekundmeter eller sådan noget. Men altså, som I kan høre, så er det der skal man kalde lidt gang i det her hele hernede. Så min plan det var egentlig også, at jeg ville have pillet sejlen af, men jeg ved sgu ikke lige, hvor meget jeg er for at skal til at stå og rode med det her, når at jeg er alene her, og ja, det blæser. Så det kan godt være, at vi venter med det til en anden god dag. Hvis de altså skal her i år. Men som I kan se, så min plan det var at skifte den der Joker-ventilen i toilettet. Og det vil jeg se, om jeg kan få gjort. Nå, det ser ud som om det ikke er så galt, som jeg troede det var. Som I kan se, så har jeg lige skruet de to skruer ud, og så har jeg lige vippet det til side der. Men jeg tror faktisk sådan mere eller mindre alt, næsten alt kølervæske, det tror jeg sgu næsten det er løbet tilbage i toilettet. Som I kan se, så har jeg været ved at suge det op med en karklud. Som vi siger, så må man ikke kunne kigge igennem, men altså den her, der synes jeg, når man jeg ved ikke, om man kan se det med kameraet. Men man kan sige, at der er en lille bitte smule lys igennem. Og så, hvad skal man sige, så vil skidtet løbe tilbage. Så, men jeg vil i hvert fald prøve at se, om den nye ventil, den ikke kan hjælpe lidt på det. Jeg prøver at se, om man kan godt se, der er lidt lys, det vil sige, at det står lige så stille og fiser tilbage. Hvad skal man kalde det? Septetanksskidtet. Så er vi kommet til den, hvad skal man kalde det, store test af det lille toilet. Og jeg vil
tage, hvad skal man kalde det, det gamle kølervæske og lige at hælde tilbage i toilettet. Hvorefter jeg lige vil prøve at pumpe det ud, nogen skal kalde det sådan. Det er sgu lidt svært at lige holde kameraet her. Pumper jeg selvfølgelig tilbage til i septetanken. Så pointen med det, er jo, at det ikke skulle løbe tilbage i toilettet igen. Jeg har endnu en gang fået gravet mig selv frem til vandvarmeren. Og i dag var min plan at skifte den her overtryksventil. Som I kan se, så sidder den hernede. Men det er det, jeg synes, at det er ligesom om håndtaget, det er... Det er jo blevet lidt slatten hernede. Jeg kan også se, der drypper lidt vand ud af den. Så jeg tror sgu ikke, den er helt god. Så har jeg været ved at flytte dibidutten i enden der, fra den gamle ventil til den nye her. Og så har jeg selvfølgelig givet den noget, hvad skal man kalde det, pak-tape eller pak-garn, eller hvordan man nu kalder det. Det har den selvfølgelig også fået her. Og så kan I se, måden I kan se den her, den er helt tom på nu, det er, som I kan se dernede, så kommer der ikke vand ud af mere. Så fik jeg den installeret langt om længe. Som I kan se, så har jeg også monteret den her slange. Og man kan sige, ja, jeg har pumpet en lille smule tryk i den. Så vil vi lige prøve at se om, altså nu her der burde den jo være helt tæt. Men så kan man høre, så skulle man gerne kunne høre, at der lige kommer lidt luft ud. Gjorde det også. Og det vil sige, det er når jeg åbner. Åbner for den her. Wow. Der er vist lidt vand i nu. Men der er jo altid lidt godt i bunden, om man siger sådan. Der har gået 2-3 timer eller sådan noget, siden jeg skiftede den der joker ventilen her. Lige prøve at vise den gamle, som jeg selvfølgelig lige vil prøve at tage med hjem. Så skulle det helst ikke løbe tilbage i toilettet. Og som I så før, så pumpede jeg jo, hvad skal man kalde det, kølervæsken, eller det der sjov ud. Og sådan ser det ud nu. Det er jo ikke meget, der løber tilbage. Eller faktisk, så er det jo ingenting, jo. Så jeg tror, det virker.